Ja, og goddag. Vi har næste mand i studiet her, professor Mandal, som kommer fra Aarhus Universitet, som har speciale i hjerte- og kredsløbet. Goddag til dig, Mandal. Goddag, goddag. Vi har også igen nogle spørgsmål fra seerne, og første spørgsmål til dig, professor Mandal, det er sådan her. Hvordan er væggen mellem højre og venstre side? Jo, nu skal I høre. Første gang. Tak fordi jeg må komme. Og her, du ser væggen her, så kommer lidt tættere på med kameraet. Der kan man se, at væggen den skiller højre og venstre side af hjertekammeret. Den her, det er en fuldstændig glat muskel, som sørger for, at blodet ikke kommer igennem. Og det er det tilfælde, du ser ved børn, der bliver født med Down-syndrom. Det er, at for eksempel Morten og Peter, som vi kender fra tv, de er født med hul i denne væg. Og det gør, at blodet kan strømme fra det ene kammer til det andet, hvilket ikke er meningen i hjertet. Og det gør så, at man ser det her Down-syndrom, og de har de her underlige træk. Så det er vigtigt at få opereret det her fra en meget tidlig alder. Lige præcis. Super. Tak for det.